Da-da! 1, 2, 3. Yes! Ej, hvor er det godt. Det lige siger. Det bliver der, hvor det skal hænge, det bliver perfekt. Det bliver så perfekt. Nej, hvor siger sød. Men jeg blev så rørt over at male den lille sjæl. Ja. Og det er fedt, du har lavet hende så stor. Altså, Ja. Jeg glæder mig til, at Jens skal åbne det. Ja, det har han ikke regnet med. Nej. Og jeg er ikke så god til at huske mærkedagene. Så jeg har tænkt mig at sige til ham, at jeg har en lille gave til ham. En lille bitte. Ja, en lille bitte gave til dig. Men den gælder for 10 år. Men Nå, mærkedag. det var god, altså. Det var